I'm not here. Ska du spara på mig? Not yet. Send them. Eller vem blir med? Ignorera, ignorera. Fan, ignorera dem. Det er bare lidt med at jeg går forrest her. Please do. Der er ikke noget, ser det ud som. Jeg håber, at de har set de andre Ben Kenobi. De er fucking andre Ben Kenobi. Det er fucking sejt. Ben Kenobi? Ja, Ben Kenobi. Så du vil gerne have ham, når han er gammel? Det er ikke logisk til, at han er ung, når det er i den her era af Star Wars, hvis jeg gider spiller i. Ja, true, så kan han faktisk ikke gå af navnet Obi-Wan. Kommer lige der kurs til sidste, Kasper. Og vi skal have Yoda med. Det er rigtig god. Ja, sådan noget. Nu kommer lige der KS og Vatlord Vader. Sorry. You're so fucking fired. Skyde dem, når jeg står og choker dem. Ja, der er fucking irriterende. I skal ikke skyde på mig. Jeg kan bare reflekte lortet. Bold Steve, eller hvad? Bare du en brøk. Hvad fanden skete det med resten? Det gør. Okay, så prøv at se som hero, så står du lidt lysvært, eller hvad? Ja. Igen. Need help, but I have no idea where you are at the moment. Spawn. One enemy down. Crush others. What? Okay, hi, yeah, Stormtrooper, but my iPhone for fun, so. I guess. Hvad fanden har du? Du tog bare, du tog mig. Hvor er det jo fint? Impressive. Really bad feeling.
Is anyone gonna go kill him? No? Okay. Ah, hej. Det er bare, der er fedt, der er bag mig. Please, do not fucking watch over me!